Hej sammen, velkommen til en anden video, der skal føles satisfactory. I sidste episode, der fik vi lavet den her, det var off-cam. Så, og det ser ud som, der ikke er mere biomass. Men ellers, så i den her video, der skal vi have lavet et iron plant, og det er det iron plant, jeg også lavede i en tutorial lidt før update 8, så det bliver fedt, når I skal til at lave det. Men jeg tænker bare, at det er at komme ind. Men jeg tænker bare, det er at komme i gang. Så hvis jeg lige ryger alt det her stof med. Er det sidste øje, da det forsvinder? Hvad skal så? Også det der. Så jeg tænker, alt undtagen står sådan set også. Så jeg står til, at jeg har bare noget biomasse her i, og det er sådan set det. Og så skal jeg den her også lige på. Men det vi så gerne vil have herinde, det er... Den der... Det har jeg ikke til endnu. Og så ikke. Og så... Jeg ved det hvad. Let's. Vi vil bare have det nu. Så vil vi have den her og den her. Så er det sådan. Boom. Jeg har også lige bygget det lidt større der. Men det her, det bliver også en tutorial på, hvordan man laver det her factory. Jeg har allerede lavet en tutorial på det, men den var pisse. Så nu laver jeg den ene grad af. Men nu er jeg til fald med at bygge foundations. Vi har ikke bygget dem alle, men vi har bare bygget de første. Og jeg tænker, at jeg lige skal have nogle ting, og så går vi på det i gang med at bygge det. Så skal jeg have miner, og det er fordi, at jeg har bygget den oven på min resource. Så hvis jeg går her, så er det vigtigt, at vi lige gør sådan. Sådan her er lige at sidde der. Så der er det også. Vi skal lige hoppe noget sådan helt. Så det er fordi, at ja, vi skal ikke gøre sådan her. Og sådan her. Og så skal vi have miner. Sådan der. Så fjerner vi lige de her to. Det bliver så tre. Men det er også fint nok. Fordi at det vi så skal, det er at... så det jeg gør, det er at jeg siger her... Jeg overklokker den her 200%, fordi vi unlocker det jo snart, men han er mark 2. Og så kan vi jo godt have det. Så skal det her være mark 2 løft. Der. Så nu sidder er det der. Og det, der er ved den er lidt off-fluid. Så det er derfor, vi skjuler det her nedunder ved at sige, ved at gøre sådan her. Vi sætter her en. Sådan en gang. Så sætter vi her conveyor lift. Og så skal
lige have awesome shop. Og så skal vi have den her. Altså nej, det gør vi faktisk ikke i den nu. Vi gør bare lige sådan her. Og sådan der. Så det kommer til at se sådan der ud. Ja, den har ikke loadet over det der. Sådan der. Så ja. Og så skal vi faktisk gøre det helt samme lige herovre, fordi der er der også noget. Så jeg tænkte lige, hvis jeg scanner her bare, ja. Han der, den er flint. Så har vi en lige hernede. Ja. Så. Men der tænker jeg bare, der kan vi gøre. Og så igen det her træk med os der. Og der kan vi se. Det slipper jo lidt, men ja, det er noget, vi kan gøre sådan her lige der. Og man kommer alligevel til at se det. Det tænker jeg gerne lige med. Og så skal vi have 12 plads først, og så er han i enden. Så der er et lille træk, der er sådan der. Boom. Boom. Og så kan jeg bare sætte den her. Jeg føler sig ikke at mouse her, fordi det er lige så små, det kan man også. Men der er lige præcis ikke nok plads her, fordi jeg kan godt gøre sådan noget, så klipper den der igen. Så den årsag, der gør jeg bare lige. Sådan her. Og så har vi 12 konstruktors på nakke, og for lige at tjekke, så skal jeg gøre sådan her. Bum. Og så kan jeg så se her. Så er det lidt træk. Ja, der er 12. Fordi det er så mange, jeg vil dismantle. Jeg lader bare være med at dismantle dem, så får det lige. Og så skal vi have her en splitter i foran dem alle. Så her. Der. Og så skal den bare være direkte foran alle. Eller men selvfølgelig hver anden konstruktor. Jeg tænker også, at det vi lige gør, det er, at det gør sådan her. Sådan der, det ser det federe ud så. Og det kan jeg også gøre sådan her. Og faktisk, det er der ikke mange, der ved, men jeg kan gøre højre klik standard. Og så, det der så sker, det er, at så okay, det virker så lidt. Så gider vi ikke have det. Så sidder vi den der service. Så ja, det ser sådan der ud. Så sætter vi her. Der. Og så gør vi det sådan med den anden. Sådan der, og så sætter jeg så også lige her den her til det. Og selvfølgelig også minusene. Det er det virkelig ikke. Og der skulle der så til problemer med det. Så det ser meget fedt ud. Det vi så skal, det er, at de her, de skal alle sammen være store. Kopierer jeg. Og så paster jeg. Så ja, vi kan bruge 10 watts i min computer. Så. Jeg bruger den anden forkert, tror jeg. Jep, det har jeg. Så det er selvfølgelig bare fedt. Fordi det skal nemlig være sådan, at vi siger, at der er så der. Så 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så her. Så det skal nemlig være to afstand i stedet. Det er der fejl. Sådan her.
Og så ser vi lige her, der er stort for os, og der er svært og sådan. Ja. Ja. Den er den her. Så ja, så svarer vi den her. 1, 2. Sådan her sætter vi i stedet. Det vi så gør, det er, så sætter vi... Nej, jeg tror, jeg skal lige have malet den her først. Så, så sætter vi... en merger... her i front af den. Sådan her sætter vi. Så vil vi gerne have gjort sådan der. Og så kan jeg dem op på den måde. Så ja, nu ser det sådan her ud. Så. Skal vi have sådan her og sådan der, og så skal vi have to personer der kan merge, så er det sådan her ud, og så skal vi lige give dem med, og så skal vi selvfølgelig have den der. Sådan der. Og så gør sådan hele vejen. Så den her, den skal altså lave watch. Så ja, så det de bruger 15 hver. Så. Det betyder, at jeg skal sætte her en splitter. Nu fordi at jeg gerne vil have sådan, så vil jeg gerne have den splitter herovre. Fordi så ligesom så legner den sådan op med den her. Så nu ser det sådan her ud. Og så skal vi faktisk bare have en smelter. De her fem alle sammen. Og så vil jeg have en splitter. Jeg vil selvfølgelig lige male den først. Og så skal vi hver især lave Iron Ender. Og så vil jeg have, så tager vi her to splitter. Der. Og der. Og der. Og der. Og så skal vi have flere Iron Bullets, så skal vi have to. Og det samme her. Og så skal vi have en testsplitter her i. Bare her tænker jeg, det er fint. Den der. Der. Og der. Og så ser vi her. Der. Og så skal vi have den her. Og sådan her. Og så skal det her lige væk. Der skal den nok lidt længere ned. Sådan er måske. Op igen, og så sætte sådan her. Så jeg vil gerne lige gennemgå det. Der kommer 120
Ivan ind. De 120, de bliver så, de kommer så herind. Så kommer der 60 her. Det går så herind, som bruger 30. Og her i, som også bruger 30. Og det så helt sammen her. Så han så kommer videre. Så. Og jeg har lige glemt noget. Og så kommer de 30 så herind, som bliver spillet ud i 2, som bruger 15 hver. Og laver 15 hver. Så kom de så spillet sammen, så de laver 30 watts her. Så også bruger de 10 hver. Så det bliver spillet helt præcis. Og så ser det sådan her ud til sidst. Jeg har malet den, der ser han, der har malet den. Det er en af de fleste. Men ja, nu kommer det i hvert fald ud igen. Okay, så det vi gør nu, det er, at vi sætter her en merger. Der. Og der. Og splitter. Der. Så vil vi skrive den her slot. Og så kører vi den her. Der. Og der. Der. Og der. Så det, der så sker nu, det er, at der kommer 40 ud her. Der kommer 40 ud der. De 20, de går så herinde. Og de andre 20, de går så herinde. Sådan, så der kommer 60 ud her hver. Så er man nok til, at hvis jeg siger, den her bruger 60 i minuttet. Men det, jeg også gør nu, det er, at jeg tager her. Den der, og den der. Og jeg vil gerne have. Tada. Og det er sådan set sådan nogle skærme her af Maddy, som bruger Quartz Crystal. Og så bare lige sætte det til at finde rundt i. Så der er sådan der. Den ligger lige der. Det gør, det er det bare med, altså. Men så gør jeg lige det stadig derude. Der. Og så siger vi her. Den her. Og. Og det er lidt stressfuldt. Og så siger man så lige her. Det er ikke så fuldstændig ikke tal. Så vi ser det her. Der. Så vi ser sådan her, så siger vi 60 i minuttet her. Så vi. Sådan her, det var bedre, så siger vi copy. Og paste. Bare sådan, så vi ved, at det er 60 minutter der, og 60 minutter der, sådan så det ser fint rundt i. Men nu skal vi så lige her også siger vi igen her, faktisk det næsten helt samme, vi gør der. Og der. Der og der. Og der. Der. Og så har vi til 3 eksempler. Og det kommer så 60 og også 60 ud her. Der vil vi bare gerne have 100, fordi hvis jeg så siger ja, 100. Så derfor gør jeg noget så simpelt som bare lige at komme den her herinde. Det er selvfølgelig lige at gøre sådan der.
Så det skal bare være 100, det passer ikke helt. Så skal det her selvfølgelig også lige være sådan der. Så det vi gør nu, det er at vi sætter her en merger herover til. Der. Og en splitter. Og en merger. Så. Der. Der. Så det vi så gør, det er at ligesom, der går 40 ud her, 40 ud der, 80, 40 ud der, 20, 100, 20, 40, 40, 100, så, faktisk 2 selvfølgelig, derude, derude, og så siger vi, så siger vi base. Og base, og så er det så 100. Så ja, nu har vi her 3 med 100 og 3 med 60. Og så skulle det se nogenlunde sådan her ud. Men nu tænker jeg lige at sætte nogle walkways herovre. Vi har unlocket dem selvfølgelig. Så modern catwalks. Og det modern catwalks vi kan, det er simpelthen nok at så kan jeg kaste deres i de halv foundation. Og så kan jeg så have sådan nogle forskellige her. Men se, det er fordi at hvad hedder dem, de her de snapper sådan til godt, og så skal det selvfølgelig lige være blivet. Så ja, det ser altså sådan her ud nu. Jeg kan kravle ned her, op her. Og så, hvad hedder den? Så også ned her. Det klipper lidt ind over. Men det er fordi, at jeg har ikke sat dem sådan symmetrisk. Så det tager lige med. Så ja, nu har jeg også lige extended foundationsen af en lille smule. Men det vil vi jo ikke få tæt på. Okay, så. Her. Doctor, okay. Og det er det, så tænker jeg at gøre det, vi siger her. Ja, og stand der væk. Og så skal vi have en tube. Sådan er det virkelig for meget. Sådan så det ser sådan her ud. Og så skal de her tre, de skal lave uden for os. Ej, nej. Okay, så. De første tre her, eller de sidste tre, er det jo faktisk her. De laver rotors, og så de første tre her, de laver Winfors egen plate. Men jeg har selvfølgelig fundet ud af, at jeg lige skal rykke dem alle sammen en frem. Fordi at ellers ser det sådan her lidt rundt ud. Sådan der i stedet. Så kan de her fint køre forbi her. Eller den her, der skal lige rykkes. Fiks. Så vi skal lige se her, hvad jeg siger her, en assembler. Vi skal lave modular frame og smart plate.
Spartdalen, det er 2 og 2. Der. Så der skal vi, så det betyder, at vi skal have en splitter her. Og så den her. Når du lukker ind, det er de sidste 3. Ja. Så. Så det, det skal så være smart play det. Og så skal det sidste, det skal så være det samme her. Så smart play det. Så derfor har vi en testbitter her. Sådan der. Og så sådan der. Så der kan vi indenfor egentlig komme ud der. Så kommer 3 ind i der. 2 kommer ind i her. Samt 2 kommer ud her. Og 2 kommer ud og bliver mødt til sammen der. Så det er fint. Men selvfølgelig er der et problem her. Men det er et meget, meget simpelt fix. Der tænker jeg bare, vi kunne selvfølgelig rykke den ene længere hen der. Men jeg tænker faktisk bare, at vi gør sådan der. Fordi at så er den her på den anden side. Og det kan vi godt. Men lige nu skulle det meget gerne se sådan her ud. Jeg vil bare sige, det der i midten, det er bare walkways lige her. Og nu vil jeg lige igen have noget nyt. Jeg vil have den der, og det om han nok til. Men nu sætter jeg lige det her op igen, fordi jeg tænker godt lige. Og så er det vores center, så vi kan jo godt tænke alle vores. Vores rotors. Og så vil jeg faktisk også gerne have rotbager. Det er bare én mere. Så det er 9 det hele. Det er så smart. Men det jeg tænker, vi gør, det er fordi vi skal jo have et til floor. Så. Men det der øver kan jo faktisk godt. Sådan der. Men ja. Vi skal have til floor. Så. Jeg tænker, hvordan er det nu. Hører det her. Der. Det er fint. Men nu så har vi altså til floor. Heroppe er det bare den måde at komme der. Og man kan jo få sådan en ladder her. Men den har jo ikke unlocket. Så man kunne jo på sig selv gøre noget af det her. Og så har vi jo faktisk en ladder her. Det tænker jeg ikke. Vi skal have de her stairs. Og så kun stairs. Og så lige for nu vil jeg have den her. Hvor jeg så tager ikke den der, den her i stedet. Og så kan jeg gøre
sådan der. Okay, her. Så changer vi den så til, til concrete bagefter. Men det har vi ikke unlocket endnu. Så det vil jeg bare. Så kan jeg også lige sætte sådan en her. Bare lige. Så. Men ja, når vi så vil have vinduer, så vil jeg gerne. Så skal det her dækket til vinduer, fordi ellers så bliver jeg ret meget kommet. Og det er fordi, vi har lige nu på. Og så skal jeg lige have den her metal pillar set. Som vi så kan sætte her en lippen, så den ikke falder ud over. Så hvis jeg siger her, så jeg har lidt mørkt til at starte med, og så kan man så lige godt her. Men nu vil jeg gerne have skaffet nogle flere kuthops. Og det gør jeg bare ved at dykke lidt hernede af. Fordi her der er der nemlig en hard drive. Den er min. Den kræver godt nok motor. Men så kan jeg simpelthen sige her. Fordi der er en masse late game ting. Sådan at jeg kan sink. Så hvis jeg nu tager her. Det så får vi en masse coupons. Hvad vil vi så gerne have, så vil vi lige have. Ja, hvorfor ikke? Og nu er det en god barrier. Den der. Så nu har vi en masse ting. Så det vi nu gerne vil, det er at vi vil se nogle af de her lære lidt hvor hun kommer til sted senere. Men der. Og så et. Og så bare gør det ud af den anden. Okay, så det første to her. Det er der. Der. Og så sætter du ind. Når jeg siger ellers splitter her, det er så sætter du lige meget. Der. Så sætter du Merger. Her. Og så fjerner du den her. Jeg kan gøre sådan der. Så her. Sådan. Og det hele sammen gør du så over på den anden side. Og så i midten af de her to. Okay, vi gør det selv. Så vi sætter her en matcher. Matcher. Lift. Det er bare på nu, det kan vi så også. Og så sætter vi så en constructor. Der, der. Og der. Og der. Der. Og der. Og de her, de skal alle sammen lave iron. Og så skal vi have to mere.
som også skal lave Iron Plate. Iron Plate. Så vi skal have en splitter. Der. Så. Ja. Og så skal vi have den der. Og der. Det er men der er træk. Og det er bare at sætte en splitter. Fint, jeg skal nok gøre det. Så mødes jeg. Der. Første fire her, det skal kobles ned på en Iron Man, den her bærer. Den sidste her, den er lidt speciel, fordi det er det kan være, at jeg skal gå det her op, men det bliver højt, som vi skal, så der. Og så der. De 60, de bliver så splittet 30 der, 30 der, så har vi 90, kommer ud der. Sådan der, og så skal den lige være gul. Og sort. Så bliver den her. Ja. Så. Der skal vi så senere tænke her. Have sådan en. Ej, jeg skal lige se. Fordi der skal vi bruge sten, og det har vi ikke unlocket endnu.
Men ja, der vil jeg have den her på. Men jeg synes, at hun er meget lært. Og det er faktisk lidt forkert. Det er ikke sådan, det skal være. Det skal være sådan, at jeg siger. Her. Og så. Sådan der. Og så. Så sådan der. Og så skal den her herover til. Der. Så. Der. Skal forbindes. Så der. Det ser fedt ud. Så vi skal have 6 af dem her. Okay. 2, 3, 4, 5, 6. Jeg tænker også, at hvad hedder dem, at de er her. Der har vi. Der. Og så kan det så gå her ned under. Sådan her ned under. Og sådan ned til stedet. Den vil jeg markere. Ja, nu kommer jeg lige tanken, hvordan det var, jeg spillede det her. Fordi det er lidt tricky. Men det der her er Merger. Ja. Og så sætter vi her en spiller. Lige der. Og Merger. Lige der. Så at se der, der, der. Og så den sidste her, og så ser vi så også en merger. Der. Så ser vi den der, der. Der. Og der. Og der. Så. Og nej, det er. Så er jeg nu sådan her. Og så har vi de der to, vi skal have mødt sammen. Og det jeg tænker, vi gør, det er, at vi sætter dem nedenunder. Der. Og det hele sammen her. Så har vi de to. Der. Og hvad gør vi så? Så sætter vi den her. Det var det med noget meget godt. Og så sætter vi den her. Der. Og så skal vi have management den.
Og så der han i. Nu går vi ned der. Så tager vi den. Der har vi den her. Der. Og så. Så har vi. Og så har vi så her en machine. Vi ser lidt til ting. Og så. Det ser lidt funky, men det ser lidt. Og så skal vi selvfølgelig lige huske at male den. Og så skal vi her have to splitter. Eller sådan. Så en splitter i hver anden konstruktor. Sådan der. Så det skulle meget gerne se sådan her ud nu. Sådan så det ser sådan her ud. Og så skal vi faktisk bare have en splitter lige her. Og sådan der, så har vi en splitter der. Og så skal den her også være overtrådt til 200%. Men hernede, der skal vi have sådan her. Og så skal vi have den her. Og så tænker den her tud ligesom lidt op. Og så fjerner vi bare det her rundt op. Og så skal vi have vores. Den. Og så kører vi den sådan her ud. Og så skal den her lave 30 minutter. Den skal selvfølgelig også overpakkes. Og så den der 60 i minutter. Så det vil så gerne spille, det er vi gør sådan der. Og så gerne vise lidt den her også. Så ser det sådan her ud med nogle konstrukter her, det er de laver alle sammen wire. Så merger vi dem sammen her. Der og der. Og så sætter du så
2 plus 2 plus 4 foran den. Sådan, så det ser sådan her ud. Så ja, nu mangler vi faktisk kun en conveyor bus, der transporterer 120 iron ore nede fra den node dernede og hele vejen deroppe til. Men jeg tænker, at vi starter med storage system. Men jeg tænker, at jeg har fundet ud af, at jeg er dum. Fordi at... Ja... Ja... Jeg troede ikke, at vi skulle bruge de borders'ene mere, fordi jeg havde sat alle assemblers'ene. Og så sendte jeg alle mine borders. Og kom i tanke om, at smart splitters bruger borders. Og vi skal stadig bruge 6 awesome ting coupons. Så ja. Eller for at være helt præcis 20. Men jeg har jo hørt, at det her kort kvistet, det giver ret meget. Så det skal ud. Jeg kan altid lave noget mere af. Hvor meget giver det? Ja. Relativt meget. Men det bliver sat for den her video. Overfcam skal jeg nok have skaffet nogle nye voters. Jeg skal have skaffet... jeg skal have skaffet nogle nye voters. Jeg skal have skaffet de der 20 coupons. Så ja. Og så i næste episode skal vi have gjort det her faktisk færdigt. Og så skal jeg lige sige, at jeg bruger rigtig lang tid på at lave de her videoer. Så husk at virkelig at like og subscribe. Det betyder helt vildt meget. Så vil jeg huske at lade en kommentar. Må jeg gerne se en kommentar. Tak for det. Skriv gerne.